Hey dudes, det er Kom Kina her, og velkommen til et helt nyt spil på kanalen, nemlig Dealer's Life, hvor jeg håber, at jeg stadig bliver tilsat for min familie. Den er rigtig, rigtig god. Og hvorfor skulle den ikke være det? Og Dealer's Life, så tænker jeg, uha, Kom Kina, er det ikke noget med alt muligt forbudt stof? Nej, det er det ikke. Det her, det handler om at drive en pornshop. Og der er sådan en, hvor man kommer og afleverer ting, og så køber jeg det, og så kan jeg sælge det videre for dyre penge, ikke også? Så det skal vi drive af, og købe en masse stof og sælge det videre dyr. Det glæder mig til, ikke også? Det ligner et spil, vi kan lide her på kanalen. Men inden vi går i gang, så har vi først, og du havde gættet det. Det er jo ikke engang overraskende, ikke? Du havde gættet det. Vi har endnu en gudfan, vi skal byde velkommen til her på kanalen. Og klar? Velkommen til Hi All Gaming. Oh yeah. Hi All Gaming. Han er blevet gudfan på kanalen. Eller jeg ved ikke om det. Han er en dreng eller pige. Han eller hun. Du skal bare vide. Du skal vide, Hi All Gaming, at jeg er super glad for, at du har valgt at blive gudfan. Det sætter kæmpe stor pris på. Og den her video, den er dedikeret til dig. Så vi klikker ved New Game. Så går vi amok her. Okay, først skal vi vælge, hvad vores navn er. Lord Charlie. Fordi det hedder jeg ikke. Lord Charlie. Det lyder, hvad er din level af kompetence? Den er meget høj. Vi har kun 5 points. Nej. Jeg har held. Held har jeg max af. Vi har mega meget held. Ikke også? Og karisma. Vi er ikke særlig kompetente. Vi er ikke særlig dygtige. Men vi har mega meget held. Og vi har mega meget karisma. Det er en god idé. Det er en god idé. Jeg ved ikke engang, hvad de forskellige gør. Det er også lige med tutorial. Okay, en ny dag skal til at begynde. Her kan du manage ting, som at flytte hen til en ny butik, hyre og fyre folk. Okay. Så det her, det er skærmen, inden vi går i gang. Så klikker vi open her. Shop for rent. Hvad har vi? Vi skal ikke gøre noget lige nu, vel? Hvad har vi? Vi har 10.000 penge. Eller en heldig fyr, vi kan hyre. Vi kan hyre en fyr. Men hvad gør han? Det er altid rart at have en eller anden heldig i sin butik. Okay. Der er en forge. Hvad gør det? Han kan lave falske ting. Okay, lad os starte med ikke at hyre nogen endnu, tænker jeg også. Vi hyrer ikke nogen til at starte med. Butikken er nu åben. Goddag. Hvad har du? Goddag, kan du hjælpe mig? Jeg har fundet den her. Jeg er sikker på, at du ved. Hvad er det? Du har fundet en økse. Fra 2013. Den er ikke særlig sjælden. Den har en værdi af cirka 2.450. Okay, så hvad siger du til det? Lad os gøre det. Okay, så nu kan vi prøve om prisen. Han vil gerne have 3.200. Det vil jeg overhovedet ikke give for den. Det kommer ikke til at ske. Jeg vil give 1.800 for den. Jeg vil give 1.810 for den. Okay, lad mig lige tænke over det. Jeg er ikke helt sikker, men jeg accepterer det. Han startede på 3.200. Han sagde ja til 1.800. Okay, det er fint. Tada ham. Så nu har vi... Men jeg er forvirret. Har vi lige solgt? Okay, så det der skete, det var, vi købte ikke en økse til en god pris. Vi solgte en økse til en helt vildt dårlig pris. Ah, det er jo skønt. Okay, ah, det er jo fint. Kan vi gøre den om? Goddamn, okay, det her, det er ikke en normal kunde. Vær opmærksom på de her, fordi de kan influere spillet i høj grad. Okay, der er også... What? Der er hidden choices. Okay, det er fedt. Så hvad kan du? Wow, der er lige nogen, der har købt det her skur efter... Okay, det er ret at møde dig. Jeg bor inde ved siden af. Jeg har godt nok den bedste pawnshop. Har jeg åbnet en pawnshop lige ved siden af hans? Det virker dumt. Lige her, ikke også? Du er bare en nybegynder. What? Hvad skal jeg sige? Du ved ikke engang, hvad jeg snakker om, vel? Dit fame level, det er hvad der betyder noget i den her branche. Okay, det er det, der giver dig de store handler penge og ja, berømmelse. Okay, så hvis... Bet... Hvad? Okay, jeg trykker lidt for hurtigt, jeg fik ikke læst det. Men vi har bettet om et eller andet. Så der kan vi se her, jeg har solgt noget, som var alt for billigt. Okay, det var dumt. Det var dumt, vi kan hyre en hjernevasker. Så har folk glemt deres sidste samtale med dig. Okay, vi hyrer en hjernevasker, fordi hvorfor ikke? Det koster $800. Vi kan også hyre en profiler. Hvad gør det? Det er mere insight. Og vi kan kun have en ansat. Jamen, det er fint nok. Så skal vi bare ikke have noget. Jeg troede, folk ville komme og sælge mig alt muligt gøjl. Ikke komme og købe alt muligt gøjl. Okay, goddag. Han vil gerne købe noget. Goddag, de kalder mig et eller andet. Jeg vil gerne købe et eller andet og give mig den. Okay, lad os prøve at se. Hvad har vi? Så det her er den, han gerne vil købe. Den er legendarisk. Den har en god condition, og den er cirka $2.000 værd. Okay, så jeg sælger den. Ikke også? Den er cirka 2.000... Okay, han vil have, at jeg skal spille ud med en pris. Kan vi godt.
Det er godt. Jeg har da godt spillet ud med en pris. 4.000. Hvad siger du til det? Er du seriøst? Hvad siger du til 3.200? Kan vi... 3.500? Okay, du siger 3.500. Jeg siger 3.400. Okay, så kan vi hjernevaske ham. Okay, jeg har hjernevaske ham. Nu kan vi lave en helt ny forhandling. Jeg synes det umiddelbart, det var en udmærket forhandling, vi havde. Nu siger vi det her. Og sindssygt, jeg vil sige... Okay, han siger nøjagtigt det samme. Så siger jeg... det der? Jeg er ikke sikker. Han sagde ja til 3.750. Okay, så nu har vi styr på det. Nu har vi styr på det. There we go. There we go. Okay, jeg troede folk ville sælge mig alt muligt. Der er ikke nogen, der har kommet... Okay, goddag. Hvad vil du gerne købe? En drone. En drone, jeg har fundet i skraldespanden. Den vil du gerne købe. Okay. Okay, hun byder $194. Den er mere værd. En drone, jeg har fundet i skraldespanden. Den er mindst 300 værd. Du må være sindssyg. Jeg vil give 210. Okay, okay, rolig nu. Så siger vi 250. Og så snakker vi ikke mere om det. Okay, så hende solgte vi ikke noget til. Hun vil ikke købe den. Der var den. Han vil gerne sælge noget. Han vil sælge en fidget spinner, han har fundet i skraldet. Lad os prøve at se her. Den er i dårlig tilstand. Vi vil give 600 kroner for den. Det vil vi i hvert fald ikke. Så den her skal vi give så lidt for som muligt. Jeg vil give $5 for den her. Men ja, vi giver $25. Og sindssygt, $92. Jeg vil ikke have din åndssvage fidget spinner, uanset hvad. $50. Det er mit sidste bud. 85. 65. 65. Jeg er ikke sikker. Ellers tak. Okay, så vi fik ikke fidget spinneren. Ved du hvad, det er fint nok med mig. Det er fint nok med mig. Okay, hvad vil du gerne sælge? Du vil gerne købe den der. Det er fint nok. Okay. Det er fint nok. Den er cirka 180 værd. Han byder allerede 295. 400. Jeg ved det ikke rigtigt. Det tror jeg ikke. Okay. Det gik så godt med at forhandle i starten. Nu stinker vi til at forhandle. Vi skal nok få styr på det. Okay, jeg tror for at kunne hyre flere, så skal vi have en større butik. Den koster 15.000. Okay, fint nok. Så det kan vi slet ikke nu. Og vi kan formentlig ikke hyre flere nu, fordi vi ikke har en større butik. Okay, det er fint. Det er fint. Kan vi gøre andet? Tutorial tip. Jeg kan jo manage din karakter skills. Vi kan købe bedre skills. Okay, ærlig. Jeg har ryg for at være ærlig. Det kommer vi til at ødelægge. Hvad gør den der? Shop details. Okay. Så lad os se. Vi betaler $830 om måneden for et eller andet. Det koster mig $800 om måneden, når ham vi er ansat. Okay, fint nok. Goddag. Hvad skulle det være? Okay, så det er dagens kunder, eller? Hun vil gerne købe et eller andet. Det er fint nok. Hun vil gerne købe dronen. Det er fint. Det er der meget mere værd end det der. Det er ingen, jeg har fundet i skrald, ikke også? Klar, hvor heldig man skal være for at finde dronen i skraldspanden. Jeg vil give 198. Okay, vi er nok nødt til at være realistiske her. Jeg siger 206. Ja, okay, deal. Vi har solgt dronen. Vi har solgt en drone, vi fandt i skraldespanden til $206. Very nice. Okay, så du har fundet en eller anden plakat, du gerne vil sælge mig. Den er en Harry Potter plakat, som af en eller anden grund er $415 værd. Den er super dårlig tilstand, jo. Du kan gerne købe den, men ikke for $415. Du må være sindssyg. $300 skal vi få. Okay, jeg tror ikke, vi... Okay, rulle nu. Vi hjernevasker ham. Ja, vi vil gerne have den, ikke også? Så tilbyder vi i stedet for $360. Okay. Det er der overhovedet ikke en tid. God damn it. Okay, hvad vil du sælge? En eller anden sølvring? Til $400? Okay, lad os gøre det. Han vil byde... Ja, okay, vi byder 200 lige ud. 215. 210. Lad mig tænke over det. Han siger, at vi har købt en fingerring til $210. Very nice. Very nice. Okay, lad os se. Så revenues. Nå. Så, okay. Så vi solgte. Okay, det er fint nok, tror jeg. Det er fint. Okay, vi køber bare videre. Vi er nødt til at lave nogle gode handler. Vi er nødt til at sælge noget stof. Få noget stof ind. Så du vil gerne sælge mig et eller andet, du har fundet i skraldespanden. Den er i god tilstand. Let's do it, man. Så den er estimeret til 510. Jeg ved ikke, hvor det der estimat kommer fra. Om det er mig, der vurderer, at den har den værdi. Jeg ved det ikke. Jeg vil gerne prøve at byde det der. Okay, jeg tror, jeg vil have 900 for den. Okay, det kommer vi ikke i nærheden af. 900 for den, du må være fuldstændig sindssygt. Du kan få en $5 mere. 880.
Jeg kan byde det der. Okay, det er jeg ked af. Det er jeg ked af. Nej, det kommer ikke til at ske. Det kommer ikke til at ske. Okay, hvad vil du sælge? Nogle gamle, grimme stole? Det er fint, ikke? Det er fint. Jeg vil gerne købe din grimme stole. Du vil gerne have... Okay, så jeg går ud fra de 395 svær. Hun vil gerne have 345 for dem. Jeg vil gerne bøde 300 lige ud. Det er super, tak skal du have. Det er slet. Det er slet. Skal vi bare huske... Jeg går ud fra, at når vi så skal sælge det her stof igen, at vi så finder ud af, eller der står et eller andet om, hvad de kostede. Fordi ellers, så, jeg kan jo ikke huske, hvad jeg gav for det her, når der kommer nogen, der vil købe det. Vel? Ja? Okay, okay. Godmorgen. Du vil gerne købe hvad? Du vil gerne købe min Indiana Jones plakat. Oh, jeg ved ikke, hvad den er værd. Hvad vil du give? Hvor meget skal den koste? Det ved jeg ikke. Pænt meget. 900. Lad mig tænke over det. Hun sagde ja. Oh god, nu bliver jeg helt bange for, at den er mange flere penge værd. Vi har solgt Indiana Jones plakat for $900. Tænker det er okay, uanset hvad, ikke også? Okay, hvad vil du gerne købe? Du vil gerne købe den der. Okay, den har vi prøvet at sælge før. Det er faktisk en meget god pris det der, men jeg vil gerne have 300. 250. Okay, deal. Nice. Vi har gjort det. There we go. Så nu har vi 15. Vi har faktisk penge nok til at købe en ny butik nu. Jeg ved ikke, om det giver mening at købe en ny butik allerede nu. What? Koster 50.000 nu. Okay, nu skal vi så ikke have. Så ikke lige den, vi kører lige nu. Ham der. Han ligner en, der har tænkt sig at bruge mange penge i min shop. There we go. Okay, goddag. Mit navn det er Obi-Wan Bonita. Og jeg vil gerne have det der, du har til salg derovre. Han vil have stolene. Dem gav vi 300. Okay, så skal vi se. Så står der. Jeg gav 300 for dem. Jeg har vurderet dem til at være 395 svær. Han byder 405. Af en eller anden årsag. Vi foreslår 500. Det bedste, jeg giver, det er 4. Okay, fint nok. Lad mig tænke over det. Okay, så der har vi tjent $165. Det lyder ikke meget. Det er det heller ikke. Okay. Jeg har fundet det her, du måske er interesseret i. Et dekoreret tæppe. Ja, hvorfor ikke? Det er jeg helt vildt interesseret i. Jeg kunne ikke forestille mig noget, jeg ville være mere interesseret i. Men jeg vil ikke give noget det der. Jeg vil give... Det her. Det vil jeg give. Hvad? Okay, så det kunne vi ikke. Jeg prøver lige at jernvaske den. Prøv jernvasken. Den er meget smart, den jernvasken. Den har ikke givet mig $800 endnu. Hvad hvis jeg siger? Det vil jeg overhovedet ikke. Nej. Jeg siger 90. Okay, fint nok. Så hjernevaskeren har ikke... Jeg tror, vi fyrer ham. Jeg tror, det er for meget at give $800 om ugen for ham her. Fyrer ham. Ikke også? Vi ses. Ja, vi skal have en billig ansat. Vi kan hyre en analytiker, som giver mig mere kompetence. Den koster 10.000 om ugen. Og syr en ekspert. Okay. De kan se, om ting er falske og sådan noget. Det skal vi ikke endnu. Lige nu skal vi bare koncentrere os om at tjene lidt penge. Yes. En lille smule penge. Har vi overhovedet noget til salg mere? Okay, han vil gerne sælge den der gamle Indiana Jones hat. Men se, jeg har ingen idé om, hvad den er værd eller noget. Hvad vil du gerne? Du vil have $108 for den. Jeg vil give 50. Jeg vil give 70. Yes. Jeg er ikke sikker. Okay, det vil han ikke. Det vil han så ikke. Og det er også fint nok. Jeg har fundet den her økse i min sofa, og jeg vil gerne sælge den. Okay, den har jeg vurderet til at være 465 af en eller anden årsag, ikke også? Af en eller anden årsag har jeg vurderet den til at være 800. Du er fuldstændig hjernelam. 430. Nej. Du siger 440. Det ved jeg altså ikke. Det ved jeg ikke. Okay, det er fint nok. Du kan ikke give så meget for den. Okay, lad os prøve at se. Hvad vil du gerne sælge? Du kan sælge den der. En sølvmedaljon. Lad os høre, hvad du vil give først. Okay, jeg vurderer den til at være 154 hver. Så jeg vil gerne give 110. Jeg siger 182. Nej. Så siger jeg 120. Det er ikke sikker på. Okay, så det gjorde vi ikke. I dag gjorde vi ikke noget. Jamen, det var en god dag at tage på arbejde i. Wow. Det var skønt. Okay, så vi kan køre en ny butik. Det burde vi næsten gøre, ikke? Jeg ved bare ikke helt. En ny butik. Det bliver meget dyrere. Vi skal tjene mange flere penge. Vi kan have mere i vores inventory. Vi kan have 3 ansatte. Jeg tror, vi venter med at køre en ny butik. Spørgsmålet er, om vi skal gå efter nogle af de her. Nej, det har vi ikke brug for. Du mangler en tand. Er du kommet for at sælge mig den tand, du mangler? Køb en tand. Hvad vil du gerne købe? Du vil gerne købe den der. Den har jeg ikke. Lad os stille. Hvad for noget? Okay, den er 400 værd. Jeg har givet 210 for den. Så nu siger vi, hun kan få den for 650. Yes.
650, 640. Hvad med 445? Ah. Ah, hvad med 540? 480. Ah, ah, hvad med 500 i livet? 490. Det har vi ikke gjort. Vi har gjort, så vi tjente 280 på den. Det var en god hand, uanset hvad, ikke også? Du har fundet hvad? Den der. Okay, hvad vil du gerne give for den? Jeg vil give 220 for den. Det ved jeg altså ikke helt. Hun solgte den. Okay, så vi har fået den til 220. There we go. Og hvad vil du sælge en eller anden grim tegning, du selv tegner der? Den har 720 værd. Hvorfor er den det? Okay, hun byder... Hun vil gerne... Okay, det er fint nok. Det er fint nok. Vi vil gerne give 410. 465. Det der. Okay, okay. Så siger jeg, 455. Det er fint. Det er fint nok. Det er fint nok. Vi skal have nogle ting ind i biksen, ikke også? Så vi kan tjene nogle penge. Lucky guy for hire. Okay, skal vi hyre en heldig fyr? Ja, vi hyrer en heldig fyr. Vi har brug for mere held. Goddag. Jeg har fået den her økse i min sofa. Det er meget fint. Den vil jeg gerne... Jeg vil gerne købe den. Jeg vil gerne købe den. Jeg vil byde... 450. Det ved jeg ikke rigtigt. Okay, lige meget. Jeg tager imod den. Okay, fint. Vi har købt en økse. Super. Vi skal også snart sælge noget. Han har fundet en mikro. I et skraldespand. Okay, det er fint nok. Det er fint nok. Så vi vurderer den til at være der. Okay, men det bliver en god handel der. Vi vil gerne byde 100 livet. 100 livet. 100 livet. Okay, 112. Det er fint. Hvor du er? Det er fint. Det er fint. 112. Han kører en hård handel. Mega hård handel. Okay, hvad vil du gerne købe? Du vil købe den der. Hvad koster den? Den koster meget. Den er dyr. Det er den spritnye Nintendo Game Kinect. Det er jeg ikke sikker på. Okay, deal. Jeg vil gøre $115. Lige ned i foråret. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Okay, her kan vi se, hvor meget plads vi har på vores stof. Kan jeg gøre... Hvad gør den der? No more come to bite until... Okay, så vi kan låse ting, så fylder vi ikke... Altså, hvis vi har et eller andet, vi ikke vil af med, så fylder det ikke, sådan, så der kommer en kunde ind og vil købe den, og så fylder en kundeslot. For der kan kun komme 3 kunder om dagen lige nu. Lovens lange arm. Vi lever ikke op til sikkerhedsstandarderne. Hvad snakker du om? Skal vi tage en bøde? Vi bruger vores karisma. Thank God. Det var godt, vi havde meget karisma. Husk, tak og lov. Slap vi for en bøde der. Hvad vil du gerne købe? Du vil købe den der. Det er fint nok. Det er fint nok. Hvad vil du give? Jeg skal have 200 for den. Mindst. Mindst. Hvis du byder under, så byder jeg over. 200. 166. 178. Han købte den af. Jeg tænkte lige, nu gør vi det. Vi står hårdt på den her. Han kører en købte den af. Hvorfor kommer der kun 2, der skal komme til? Du har taget våben med. Ja. Lad os prøve at se ad, mand. Hvad var du? Jeg har ingen om, hvad den her er værd, jo. Jeg har ingen om, hvad den er værd. Den er i dårlig tilstand. Jeg vil give... 180, 81 for den. 280. Nej. 240, nej. Nej. Jeg vil ikke give så meget for den. Jeg ved ikke, hvad den er værd, mand. Okay. Let's see. Okay, så du vil gerne købe den her. Det er fint. Let's deal. Jeg kan ikke huske, hvad jeg kunne have fået for den før, men nu prøver vi at sælge den. For det her. 168. 178. Var det ikke også 178 før? Prøv at være. Det siger vi ja til. Vi har ikke gjort det. Der er jo ikke gode. Tjener vi lidt penge i dag, også. Lidt monetas. Lidt sky, så kom der ind på kontoen. Shop for rent. Hvad skulle kigge her hver dag? Den her koster 1,5 million. Den har vi ikke råd til. Den har vi overhovedet ikke råd til. Jesus Christ, 1,5 million. Okay, vil du købe noget? Hvad vil du købe? Du vil købe min mikroovn. Den har jeg givet $112 for. Ja, det bliver dyrt. Mikroovn, de hænger ikke bare på træerne i dag. Det kan du ikke bare finde. Du kan $350 for den. Det er fint. Vi solgte mikroovn fra skraldespanden til $350. Okay, lad os lige shop for rent. Koster 10 millioner. Wow. Oh my god. Jesus Christ. Brainwasher koster stadig 800. Koster stadig 800. Fortune. Jeg ved ikke helt, hvad jeg gør. Vi skal ikke nogen af dem der. Vi har kun 2 ting til salg i butikken endnu. Ja. Et gammelt ur. Et ikke sjældent ur, vurderet til $900. $900 for et gammelt skraldur. Okay, vi kørte for 700. Jeg ved ikke, om det er det værd. Vi købte for 700 nu. Okay, du vil gerne købe øksen. Hun vil købe øksen. Yes, sirs. Jeg har givet 450 for den. Han byder 730. Der skal vi højere op, master. Der skal vi højere op.
Det er ikke bare en hvilken som helst økse. 780. Ja. Ah. Det vil jeg sige. 800 livet. Må det være 800 livet, det er fint. Det er fint. $350 lige ned i foret til Kong King Gaming. There we go. Nice. Okay. Shop for rent. Den her koster, det er nok den billigste det her, ikke også? Jeg ved ikke om det er det værd at købe den. Men vi gør det. Vi gør det. Tillykke alle sammen. Nu kommer der flere gæster. Nu kommer der flere kunder ind i butikken. Det ligner meget den samme shop fra før. Okay, er du klar til at lege? Okay. Jeg har vundet. $1,500. Jeg kan ikke engang huske, hvad vi ved der, men jeg har vundet. Okay, så du vil købe min den der. Hvad har jeg givet for den? Jeg har givet 450 for den. Det bliver dyrt. Den er sjældent, den der. $910. Okay, der vil han ikke. Okay, så kom med et andet bud, hvis du vil noget, mand. Godmorgen. Okay, du vil gerne købe den. Sådan. Let's deal, man. $920. Det er det, den koster. Det er ikke noget, jeg har besluttet, vel? $920. 600. What? Den er mere værd end det. Den er mere værd end det, mand. Okay, det vil han heller ikke. Goddammit. Okay, hvad vil du sælge mig? Du har den der. Yeah, let's deal. Hvad kan være... Hvad kan vi få for den? Jeg ved det ikke. Hvordan? Vi har solgt den for det der. Det er fint. Pengene ved for. Vi skal bruge nogle penge til at betale husdagen også, ikke også? Det er det. Sell on auction. What is this? Har du nogle ting, du gerne vil af med? Du kan sælge det på en auktion. Okay, lad os prøve at se, hvordan. Hvis vi gerne vil sælge, for eksempel... Vi vil gerne have med den her. Okay, vi sælger den på auktion. Okay, så om et par dage, så får vi at vide, hvad den er blevet solgt for. Okay, det er fint nok. Det er fint. Hvad vil du nu? Du vil lave endnu et vedmål. Vil du lave et vedmål? Det er fint nok. Vi vedder bare. Jeg er ligeglad. Vi vedder bare, mand. Så du vil sælge mig et gammelt toilet? Ja, hvorfor ikke? Jeg vil da helt vildt gerne have et toilet, du har skidt helt vildt meget på. Det er sjældent. Det er sjældent. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg ved bare, det er sjældent. Okay, 500. Jeg vil give $500 for dit lorte toilet. Hvad er $1,950? Det har jeg ikke engang. Så skal jeg låne penge. Alt muligt. Jeg vil give... 1100. Goddammit. Jeg havde altid chance for at få et sjældent toilet. Det var det eneste, der var den dag. Et eller andet toilet, han havde skidt på hele tiden. Okay, hvorfor kommer der ikke flere mennesker ind i butik? Okay, du vil gerne sælge den her grimme bog. Det er fint nok. Jeg vil gerne købe din grimme bog, men jeg vil kun give så meget her. Du vil have 158. Nej, men det vil jeg give. Okay, så... det er final offer. Fint nok. Vi kan sikkert få mere for den. Du har fået en basketball. $37. Not interested. Det gider ikke. Det gider jeg slet ikke. Du skal ikke komme ind i min butik med en basketball til $37. Så vil vi udenfor. Gosh, jeg giver 15.000 om måneden. World against us. Det er aktiemarkedet, der falder. Oh my god. Så alle vil give 20% mindre den hele næste uge. Det er da ikke godt, når jeg lige har sat mig helt vildt dyrt i den her butik. Okay. Du vil gerne af med en bazooka. Det er fint nok. Den er ret meget værd. Den vil jeg gerne have. Jeg har kun det her. Vi starter der. Ja, jeg vil rigtig gerne købe den. Not enough money. Crap! Jeg vil rigtig gerne have den. Vi har ikke nogen penge nu jo. Okay, hvad der? Vi er nødt til at fyre ham her. Du har ikke været rigtig heldig med noget som helst. Du er ja, det er ked af det. Vi har ikke råd til ham. Sådan, det er bare det. Nu kommer der flere folk ind i biksen her. Du har fundet en gamepad. Not interested. Jeg ved ikke, hvad den er værd. Okay, du vil købe noget. Sådan. Endelig nogen, der vil købe noget. Jeg har givet 390 for den. Hvad skal den koste? 440? Nej. 455? Nej. Jo, ved du hvad, det gør vi. Så tjener vi lidt penge. Lidt penge er bedre end ingen penge, ikke også? Sagde alle rige mennesker nogensinde. Lidt penge er bedre end ingen penge. Sådan. Okay, vil du sælge den der hundesnor, eller hvad sker der? Jeg skulle ikke have købt den her dyre butik. Okay, du vil gerne sælge den der Aladdin-plakat der. Det er finere. Jeg vil give $8. 980, så vil jeg give $10. Du vil få $15 i final offer lige der. Nej, det vil jeg ikke. Jeg giver ikke så mange penge for en Titanic-plakat, den var sindssygt. Okay, så du vil gerne sælge den der. Det er meget dyrt, det der. Det er meget dyrt. Vi vil gerne give det der. Har man tænkt over det? Yes! Jeg troede lige, vi havde fucked up. Det havde vi ikke. $260. There we go. Nice. Very nice. Okay, så vi har solgt det på auktion til 900. Det er jo fint.
Alright, så vi har tre ting i biksen lige nu. Vi har et ur, en bog og en medaljon. En broche ting. Okay, det er fint. Jeg tror, det var en rigtig dårlig idé, vi købte den her dyre butik. Jeg tror, vi burde have ventet med det, men I don't know. Jeg tror, vi slutter første episode af Dealers Life her. Hvis du godt kunne tænke dig som ikke også, så ved du, hvad du skal gøre. Like-knappen dernede, som bliver blå, så bliver jeg så glad. Og en kommentar også kunne være mega fedt. Uanset hvad, tak fordi du så med. Jeg håber helt meget, vi ses.